Så hej YouTube og velkommen igen. Vi er næsten der, hvor vi startede. Nu er de bare taget afsted her til arbejde. Jubi! Og 2 dage til hendes fødselsdag. Så ja. Hun er allerede på arbejde. Og Olive Brun er på vej afsted. Hun kører ind i bussen der. Se, Mina, det synes jeg er lidt underligt med. Hun skulle faktisk have møde klokken 9, men hun gik afsted klokken 8 og arbejdede for klokken 8 af. Men ligegyldigt. Det kan være ligegyldigt. Ja. Men hvad er hun kun på vej til arbejde? Nå, sådan der. Nå, så passer det også godt. Og hun vil godt blive fremad. Det tror jeg godt, vi kan prøve. Og hun vil også godt holde en fødselsdagsfest for Olive. En lille fødselsdagsfest. Nu begynder min computer at brumme, så det skal jeg ikke tage af. Men jeg tror bare lige, at jeg springer over til, der sker noget spændende, eller om de er færdige med det her. Så jeps. Og ja, sådan der. Så er hun færdig med skole. Det burde hun også være. Ja, hun er på vej hjem. Men Olive, hun har mødt en ny ven, Emilie Hamada. Og de er faktisk blevet rigtig gode venner. Men hun skal holde en fødselsdagsfest. Og det er lidt dårligt, at hun kun har en ven at invitere. Så jeps. Tænker jeg er lidt dumt. Så måske skulle vi finde ud af på en eller anden måde at lave nogle venner. Men jeg ved ikke helt, fordi ja. Jeg kunne jo bruge testing cheats, men det gider jeg ikke. Og der er en dreng, der går lige her, men han skal hjem. Og det er lidt nederen. Jeps. Men der er egentlig ikke så meget mere. Få opmærksomhed på mor, det gider vi det godt. Venlig. Emily er i skole og vil ikke forstyrres, okay? Prøv lige at sætte den i gang. Nu er hun på vej hjem. Giv hun bare ikke at stoppe, men det vil hun måske ikke. Så wow. Det er nederen, at jeg ikke kan snakke med nogen af dem, for det er her jo alle børnene er, og så går de hjem. Nå, ligegyldigt hun sætter sig åbenbart et sted og vil lave sin lektier. I stedet for derhjemme. Og se, min brun er begyndt at køre hjem. Og jeg har nu fundet ud af, hvorfor er det så dårligt her. Jeg har nu fundet ud af, hvorfor det er, at hun tog afsted så tidligt. Det er på grund af, at det tager hun bare en time at køre derhen. Og så er der lige en ting, jeg aner ikke hvorfor. Men prøv lige, hvorfor har hun det der tøj på? Det forstår jeg bare ikke. Hvorfor? Hvorfor har hun det der tøj på? Hvorfor har hun givet dig pludselig til det tøj på? Det forstår jeg overhovedet ikke. Ja, okay, altså fordi når man går herind, skift tøj. Der er jo ikke noget med det tøj, det synes jeg er mega mærkværdigt. Hun har bare lyst til at have det tøj på. Det er vel også fint så. Arbejdet går fint. Jeg tænker, hun kan træne for sin karisma. Det er en god idé. Og ja, Olive, hun laver sin lektie. Se lige, hvor sød hun er. Men det er så ondt. Hende på at stjæle håret. Nej, det gør ikke noget. Men lidt gør det. Jo, det gør det faktisk. Hun vil så gerne være Olive totalt. Nå. Men hun vil lave sin lektie. Hvor skal hun lave dem henne? Altså, jeg synes bare, hun går rundt om det her sted. Ja. Skal du måske ikke sætte sig et sted og lave hvad? Okay, ja. Yeah. Det er vel også fint. Der er ikke sket noget. Skole. Nå ja. Fino. Det. Hold fest. Du kan ikke holde fest her. Nej, selvfølgelig ikke. Jeg tænker lidt, om jeg skal måske bare begynde at holde. Jeg holder en fødselsdagsfest i morgen. Det er en god idé. Okay, der er kommet sådan en ting. Lad mig venligst præsentere mig selv. Okay, det er bare den hedder i opgaven, ikke? Mål.
Brug charmerende præsentation for en fremmed for at forbedre dit forhold. Det vil vi godt. Helt fint med os, helt fint med os. Jeg tror, vi skal ud og møde nogle fremmede nu. Det skal du være færdig med, og lad os se. Vi går hen i parken. Besøg Grøndalsparken. Jeg glæder mig bare sådan til, hun skal holde fødselsdag, for jeg elsker det der med fødselsdag. Og hvordan hun kommer til at se ud, den lille søde pige. Hun er bare så pæn, synes jeg selv. Jeg kunne være så stolt, hvis jeg var hende. Okay, ja. Jeg gad være så stolt, hvis jeg var hende. Wow, et luksushus, det der vi lige kørt forbi. Og vi kører. Men det gode er også, fordi prøv at se her. Brug charmerende præsentation og brug charmerende præsentation. Det er godt. Nå, hun kører alligevel også væk nu. Men det synes jeg er mega fedt, fordi så får jeg både nogle langdistancepoint, og jeg får også det der målbrug. Så det er fint. Det er fint. Brug charmerende instruktion. Kan jeg ved ikke, om det virker, når det er charmerende, men... Uha. Lav lektier, det glemmer vi lige. Du skal tage herhen med det samme og møde ham der. Fordi at det er godt, hun ligesom har nogle. Lav charmerende instruktion. Kan du gøre det? Kom nu, gør det. Jeg vil mega gerne se det. Nu trykker jeg bare lige hernede. Det var godt. Nu udfør. Tal med Rosemarie for at gennemføre muligheden. Det gør vi bare. Og hun er på vej herhen. Hun skal skynde sig lidt. Nej, nu er han på vej på. Han er på vej hjem. Det må ikke ske det. Fantastisk. Fantastisk. Jeg har en idé. Det her er måske lidt underligt. Jeg gør det her, men vil sige, jeg tager altså lige testing sheet på, fordi det her skal. Jeg vil have den perfekte fødselsdag. Bing. Start. Okay. Sådan der. Godt. Og så trykker vi lige op igen, fordi at hun skal altså have nogle flere venner. Så nu bliver den der baby bliver snart voksen. Det er godt. Eller ikke voksen, what? Bliver ikke snart voksen. Sådan der. Okay, diskutere politik, ja, hvorfor ikke? Nu bliver han stor. Det er nødvendigt. Godt, venlig præsentation. Du skynder dig hen, og du er sulten. Sulten er du, ja. 5 minutter tilbage at filme i. Det er godt. Nå, hvor nuttet. Han bliver, ja, okay. Fint. Se, min brun, jeg synes, du skulle gå ud og udføre det. Kan jeg ikke sige. Det kan godt blive rigtig gode venner. Fortæl sjove historier. Gør lige sådan der. Ikke slap af her. Venlig. Vær begejstret for hud. Lav grimasser. Festabe. Klage over skole. Venlig sladder. Inviter over. Eller... Og så skal de lege tage fat. Vi gør bare lige sådan. Godt. Okay. Man kan alligevel ikke se ham. Okay, det er fint. Og what? Jeg siger, du skal
Din dummer Nick. Tag og snak med hende, det kan være, at hun så også kan komme til festen. Nå, vi siger, at de tager hjem nu. Det er en god idé. Jeg tror ikke, vi kommer til at holde fødselsdag i den her del episode, fordi at jeg har kun 3 minutter tilbage. Men ja, det går vel fint. Jeg laver det bare i næste episode, det tror jeg også kommer til at gå nok. Oh yeah. Så nu en direkte tale. Det er sladder, jeg elsker sladder. Okay, jeg kan lige læse den højt, fordi jeg tror ikke, I kan læse den helt rigtigt. Okay, undskyld, hvis der er larm bagved. Vidste du, at Emily Amanda er stinkenrig? Det vil jeg aldrig have gættet. Okay, hun lyder mega sådan der. Vent lige lidt. Vent. Sådan der. Nu er jeg så lige tilbage. Jeg må lige hurtigt sige noget. Det er vist noget, I hørte, der larmer rigtig meget nedenunder. Så det er min mor og min far, fordi de har lige fået nogle gæster. Okay, så hun tager noget hurtig morgenmad. Okay, det var gør ikke noget. Dåsesuppe, whatever. Same. But different, som man kan sige. Okay, den her rører bare lige i skralderen. Jeg hjælper lige her. Okay, og du kan tage dåsesuppe. Okay, det er alt det, jeg godt vil have. Jeg tænker, at de kommer til at have det fint. Og så går hun bare ind og sover her i hendes lille seng. Og hun går også ind og sover. Og det bliver hele muligheden fint. Wow. Sorry, hvis I ikke kan se helt rigtig noget, men der er heller ikke så godt lys. Så hun går i seng nu. Og Olive, hun går også i seng nu. Men jeg vil også bare lige hurtigt sige tak, fordi I så med. Nu passer det også med, at det slutter. Tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide den her video. Så ja, vi ses bare næste gang. Husk like og abonnere. Vent, Olives brun sengetid er om en time. Måske skulle du tage hjem med eller finde dem. Okay. Nå, men farvel. Og jeg glæder mig til næste episode. Så hej hej.